Hej Mia. Hej Mie. Søren og Andreas her. Lad os gå lige i gang. Yes. Første spørgsmål det er, hvad er en syre og hvad er en base? En syre det er et stof, der afgiver H+ ioner, hydroner også kaldt, når det bliver, når det bliver opløst i vand. Og en base det er noget, der så modtager H+ ioner, når det bliver opløst i vand. Yes, og vi går videre til næste spørgsmål, så er, hvad er forskellen på en stærk syre og en svag base? Og her har vi så valgt en stærk syre i det her program her, og der kan vi så se, at syren den afgiver alle sine H+ ioner til vandet, og danner så sammen H3O+ ionet, som også hedder oxonium. Yes, og da alle H+ ionerne er afgivet til H2O, så ser vi heroppe på tegningen også, at vi har en masse H3O+, altså oxonium-ioner, som flyder rundt i blandt vores A- ioner. Og vi kan se, at de alle sammen også er blevet fraspaldet i og med, at vi ikke har nogen HA til at bare flyde rundt her. Det vil sige, at de alle sammen er fraspaltet til H3O+, altså oxonium og A-ioner. Nu går vi så over til at forklare, hvad en svag base det er, og en svag base det er en base, der når den bliver opløst i vand, tager det ene H fra vandmolekylet og danner BH+, altså det gule her, og tilbage fra det vandmolekyle H'et er taget fra, står så OH-, som er de blå her. Ja, og vi kan så se, at det er en svag base i og med, at den ikke har optaget alle H+-ionerne fra vandet. Hvis vi kigger op på tegningen, kan vi se, at vi har nogle BH+ og OH- til at flyde rundt, men vi har samtidig de originale syrestof til også at flyde rundt. Og det her, de grå, det er altså dem, som ikke har optaget et H+-ion fra vand. Og lige en lille note, så hedder det blå OH-ion et hydroxidion. Og så er vi kommet til spørgsmål 3, som lyder, hvad er forskellen på en meget sur opløsning og en lidt sur opløsning? Yes, og i en meget sur opløsning, som vi ser her ved syre, kan vi altså se, som sagt før, at syren har afgivet alle sine H+-ioner til vandet og danner altså en H3O+, altså oxonium. Der er de alle sammen afgivet, hvorimod ved en meget lidt sur opløsning, der er der altså ikke afgivet dem alle sammen. Der korresponderer de frem og tilbage mellem de to stoffer, og vi ser altså nogle af de oprindelige stoffer stadig ligger i den vandige opløsning. Syren har ikke afgivet alle sine H+-ioner. Yes, og vi er så kommet til fjerde spørgsmål, som lyder på, hvorfor giver en opløsning af en stærk syre ikke nødvendigvis en meget sur opløsning? Jamen hvis vi kigger på en opløsning med en meget lav koncentration, kan vi se, at antallet af oxonium-ioner er lavt, hvilket gør, at opløsningen er mindre sur. Det kan vi også se på pH-værdien, som derfor vil stige. Og hvis vi så kigger på en opløsning med en høj koncentration, kan vi se, at antallet af oxonium-ioner er steget, og det vil gøre, at opløsningen er mere sur. Igen kan vi se det på pH-værdien, som vil være meget lav. Derfor kan vi konkludere, at surheden afhænger af koncentrationen, altså oxonium-ioner i opløsningen. Nu er vi så kommet til pH-værdi. pH-værdi er først og fremmest noget, man bruger til at måle et surhedsgraden af et stof. Det kan både være et syre eller en base. pH findes ved hjælp af en formel, som vi har her. pH'en beregnes ved at tage minuslogaritmen til aktuelle koncentration, i dette tilfælde oxonium, da vi har taget saltsyre som vores eksempel, og derefter dividerer det med mol per liter. Yes, og vi er kommet til spørgsmål 2, der hedder, hvad sker der med pH, når man fortynder en sur eller en basisk opløsning? Og vi starter med at forklare det her på makroniveau. Ja, og her har vi så valgt en sur opløsning, vomit eller bræk, som har en pH-værdi på 2, som vi også kan se herover. Det vi så gør, det er, at vi tilføjer vand, som er en amfolyt, hvilket betyder, at den fungerer som en base i en syrlig opløsning, og fungerer som en syre i en basisk opløsning. Ja. Vi tilføjer noget vand. Så alt afhængig af hvad den reagerer med, så fungerer den anderledes. Og når vi så tilføjer noget vand, så kan vi se, at pH-værdien den stiger. Og det gør den, fordi at vandet jo fungerer som en base i vores syrlige opløsning. Ja. Så pH'en vil stige
jo mere vand du propper i, indtil vi når pH på 7, som er vands pH. Og der vil den altså stoppe, hvor den så bliver neutral. Og jo mere vand vi putter i, jo højere bliver pH-værdien. Yes. Hvis vi tager udgangspunkt i en base, så kan vi tage håndsæbe. Vi tager en af de svære, en af de høje. Yes, og der kan vi se det samme. Vi har en pH på 10. Hvis vi lige propper lidt vand i, så kan vi altså se, at pH'en den falder ned mod 7. Og det er her igen, fordi vi har med en base at gøre. Når vi tilføjer vandet, i og med at det er en amfolyt, vil den altså her reagere med basen, som var den en syre, og dermed trække pH-værdien ned igen, indtil den rammer 7. Ja, lige præcis. Og hvis vi så kigger på det på mikroniveau, hvis vi igen tager udgangspunkt i opkast, så kan vi herude i venstre side se antal af hydroxidioner og antal af oxonioner, og heroppe har vi vand. Hvis vi hælder vand i, så kan vi stille se, at antal af hydroxidioner hernede, det stiger i takt med, at antal af oxonium falder. Igen, som vi snakker om før, er på grund af, at vandet fungerer i forbindelse med syre som en base, og dermed så vil antallet af H, altså hydroxidioner, stige, og antallet af de syrlige oxonioner vil falde. Og hvis vi så i forlængelse af det lige trykker på den her, så kan vi se, at når vi tilsætter vand, så stiger antallet af H2, altså vandet, samt OH-ioner i koncentrationen. Det er altså de to, vi ser her. De to stiger i takt med, at vi propper mere vand i. Og når vi hælder ud, så falder de alle sammen naturligvis ud. Men det er i hvert fald de her to, som ændrer sig, jo mere vand vi propper i. Det skal samtidig lige påpeges, at det vi måler koncentrationen i her, er mol per liter. Hvis vi lige hurtigt ser et eksempel med en base, så kan vi se igen her har vi hydroxidioner og oxoniumioner. Og i det her tilfælde vil vandet så fungere som en syre i forbindelse med basen, da det jo er en amfolyt. Og når vi tilsætter vandet, kan vi se her, at antallet af oxoniumioner stiger, mens antallet af hydroxidioner altså falder. Præcis det samme som før, bare omvendt med hensyn til oxonium og hydroxidioner. Tager vi igen og trykker på den her, så kan vi se, at det i det her tilfælde er antallet af oxoniumioner, der stiger, og igen antallet af H2, altså vand vi tilsætter, hvorimod det altså er hydroxidionerne, som forbliver den samme her. Tallet ændrer sig ikke, det er de her to tal, som ændrer sig, jo mere vand vi tilsætter.